Hej alle sammen, i dag spiller jeg med mine venner. En af dem hedder Gustav og Oliver. Selvfølgelig, jeg hedder også Oliver, men jeg mener ikke mig. En, der hedder Oliver er mine venner. Men det kan godt være, at... Nå ja, vil I gerne lige sige hej? Ja. Ja. Folk er døde på grund af ham, der spammer helt vildt. Kender I også ham, der spammer egentlig? Gustav, pas på. Han har sådan en, du ved godt, de der guldguns, hvor man bare kan stå spam. Nej, du kan bare bruge den der hop. Gustav. Og er det ikke rigtigt, når vi ikke kan nå at filme, og laver vi toeren herinde, imens vi er i gang med gamet. Men til jer, der ikke ved det, os tre til sammen, så er vi bedre end ham, der er den bedste. Er det ikke rigtigt, Gustav? Gustav! Og hvis I ikke vidste, at jeg er i level 105, Gustav er i. Jeg tror, den nummer 200. Er Gustav ikke god? Ja, det tænkte jeg også på. Ja. Runde 2 kommer snart. Og vi laver video 2. Gustav? Skal du egentlig se videoen bagefter? Men skal det ikke være, når vi er færdige med gamet? Okay. Godt, jeg laver også en runde 2 hånd. Vi ses alle sammen. Runde 2 kommer nu. Hej!